Vær ikke bange. Og undskyld. Det her var ikke meningen. De mishandler den dreng på samme måde, som de mishandler mit folk! De taler om retfærdighed, mens de gruser mod dem, der har mest brug for deres hjælp! Silence! Retfærdighed! Lad os nu se. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8... Okay, så der er 10 af jer og en af mig. Hvad skal en stakkels Peter gøre? Dig! Rolig. Jeg har barberet mig i dag. Har du det? Så er der et sted, du har glemt! Okay. Tag det nu roligt. Giv mig lov til at sige undskyld. For hvad? Det for eksempel. Gid, du må brænde op i! Pas på. Vi er i en kirke. Er du altid så charmerende, eller er jeg bare heldig? Levende lys! Os to alene! Musik! Det perfekte sted til en strid med håndvåben! Du kærer mig næsten så godt som en mand! Sjovt! Jeg skulle lige til at sige det samme om dig! Den var lidt under bæltestedet, synes du ikke? Nej, det er den her! Touché! Jeg vidste ikke, du havde børn. Nej, han er ikke så begejstret for soldater. Det mærkes. Tillad mig. Mit navn er Phoebus. Det betyder solgud.